cockpittet. Jeg har fået at vide af vores kabinepersonale, at der er nogen, der er utilfreds med den placering, de har fået i flyveren. Det er sådan, når vi fordeler sæderne, så tager vi hensyn til at få flyet blandet på bedst mulig måde. Så det vil sige, at vi i forreste del af flyet, der har vi personer med danskklingende navne. Derefter kommer nogle rækker med udenlandskklingende navne. Over vingen, der kommer så næste række med danskklingende navne. Derefter nogle rækker med dem med udenlandskklingende navne. Og allerbærest i flyet har vi så personer med danskklingende navne. Så vi vil simpelthen ikke høre noget om, at vi placerer folk efter race eller efter tro, hudfarve eller andre ting. Og så vil vi simpelthen ikke høre nogen beskyldninger om, at dem med danskklingende navne, de sidder tættest på nødudgangene. Jeg forventer, at man accepterer dette, og så ønsker jeg alle sammen en behagelig rejse.